Sabbi. Opondo går med igen. Det er et for langt træk, som det skal være endnu. Afslutning, der bliver rettet af. Oj, en stor redning. Ja, fin lille vending af... Det er Frøkær. Men de bør også må få en slags mod af at kigge op på uret. Uret og OB'erne. Vi går ind i det sidste kvarter opgøret. Der kommer Sabbi. Sabbi! Oj! Ja, det er OB'erne igen. I den offensive del, Emmanuel Sabbi. Forsøger at finde en medspiller, og det gør... Han kan måske få lov til at sætte tempo over for Christiansson. Og Djibali med sig. Og som han finder, og så er der altså plads til Emmanuel Sabbi endnu en gang. Ind til en afslutning med venstrebenet, og så står der 2-0 til OB. Emmanuel Sabbi. Første halvlejs helt store spiller. Kammerat her i højre side i form af Ryan Johnson Larsen. Sabbi trækker tempoet ud, for så selv at kunne sætte det op. Han har to mand foran sig. Det er hårdt arbejde at komme udenop, men det lykkes. Og så kom til indlæg. Okosunden. Alle. Thomasen. Den var langt ud fra kroppen. Jeg synes klart, der var frispark, men nej, siger Mo. Og så kan OB storme den anden vej. Sabbi ud til Djibali. Djibali med skudfinden på tværs. Og han er jo også uden Kudus. Sabbi, han skal jo buret rent i den her efterårssæson. Sabbi. Godt småspil med Troels Kløve. Han vil ud med en god håndfuld folk fremme. Og det bliver farligt inden for en målet. Sabbi, den er der! 1-0 til OB. Og det er Sabbi, der... Sådan er det. Ja, Sabbi igen. Frisk til at spille kampen, selvom han måtte udgå. Jonas, det her med, at Paulinhos tidlige indlæg kan virkelig skabe problemer her i Superligaen. Måske ikke på internationalt niveau, men i Superligaen, når de kommer tidligt slået fra siden. Og med Sabbi. Opondo afslutning. Opondo! Til dem. Ja, Horsens skal se, om vi kan få den her bold herude at spille. Sabbi, det er godt lavet, og så tager han sparket, og så sender han. Ja, hvis ikke den første, altså. Ja, det tror jeg, du har ret i. Sabbi med det lækkeri, og han går i boksen sammen med to andre. Den andre Okus. Det var en ærlig mening. Rådt for usødet, vi fik der med fra sidelinjen. Men det var altså ikke vores supporter, Tobias Faxe, det vil jeg godt sige. Tryk her igen, Europa. Sabbi går på, sætter tempo, fodrullninger og forrygende små ting. Dødbold, det kunne godt være et våben. Og det gør han. Ja. Også mod Randers, der i premierrunden. Randers har scoret et par gange efter det røde kort. Mange folk i spil, du skal mange folk frem. Sabbi bliver nedlagt. Fordel til OB'erne. Frøkær løfter den ind mod Djibali. Så øje med Tverskov. Sabbi. Godt indlæg ind mod netop Tverskov. God redning først, og en kæmpe. Leveringer sammen. Og så den lange aflevering op efter Emmanuel Sabbi. Det er helt sikkert også en mand, de har fokus på i Nykøbing. Her kommer han fri og til en afslutning med venstre ben. Fryk her. Så er der plads. Rigtig god aflevering til Emmanuel Sabbi, der godt kan finde på noget på egen hånd. Sabbi går på mål. Sabbi sætter den ind. OB er foran i Herning. Ja. Det der fejler ikke noget. Den aflevering perfekt. Skal vi ikke? Grov! Fremragende. Sabbi igen. Han har altså fået en flot start i OB-tiden. Tæt på, der lige bliver lavet straffespark, men han får sin afslutning. Sabbi